Hej alle sammen. Det er ved at være et godt stykke tid, siden jeg har fået lavet en video sidst. Og det beklager jeg selvfølgelig rigtig meget, men jeg har simpelthen ikke haft tid eller overskud til det. Jeg har ikke rigtig travlt lige nu med mine fritidsinteresser og alt med skolen, da vi har projektuger og det er totalt. Ja. Men i dag der er det fredag, og jeg har fået fri til skole her ved halv to. Så er jeg bare hjemme og slapper fuldstændig af, og så tænker jeg, at det kunne være sjovt for at lave en dag video, da jeg skal til en filmaften sammen med min veninde og mine to bedste venner i aften hjemme hos min veninde. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, og så tænker jeg, det kunne være sjovt lige at lave det. Så jeg tror bare, jeg starter. Det første jeg har fået, det er sådan et tørklæde her fra et godt tørklæde her fra Pieces. Og jeg ved ikke, hvad det kostede, fordi det var en gave. Og det er super, super dejligt, og det er kæmpe stort. Og ja, det er bare dejligt. Ja, og inden den, eller sådan tror jeg, der har jeg sådan en her fra Dinatrico, hvor der står common, og så står der noget, hvor jeg klikker se, eller udtale, hvis jeg skal sige det. Det er jo bare helt almindeligt grå, men lidt mere med at bruge her, og så fordi det ligner på det. Og den har kostet 160, var det vist, den har kostet, ja. Og den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den er rigtig flot. Og det er, jeg købte min large for, at den skulle være kæmpe stor. Den er meget stor, sådan som I kan se. Jeg kan nemlig se spidsen. Så det er noget, jeg gjorde mig villig for, at den var lidt stor. Og det er sådan, så er det sådan lidt længere om bagved, end den er om foran. Og det er bare tæt værne i sådan. Så jeg tænkte, at det kunne være sjovt. Yes. Og nedenunder den, der har jeg bare en helt almindelig sort top for Pieces. Den er også bare totalt dejlig på. Og den har kostet mig 120 kroner, men det var, og den er jeg meget glad for. Ja. Og mine bukser, det er et par hullede bukser, som jeg siger, fra Only, men de er egentlig oprindeligt fra Pieces, men jeg købte dem egentlig. Og det er sådan nogle med sådan hovedring. De er super behagelige at på. Og de er rigtig, rigtig flotte. Jeg synes, de er meget afslappende, så det kan jeg godt lide. Der er huller her og på knæene og dernede. Jeg havde selv lavet det her, altså her ved knæene. Men det andet, det var lavet i forvejen. Det her, det var selvfølgelig også lavet på en måde, men jeg har selv udlagt det lidt mere, for at det så lidt smart ud. Og det er ægte small. Ja, og det er sådan lidt over halvdelen. Så man kan godt sige, at de er sådan lidt til, tror jeg. Og de har kostet mig 350 eller 3. Og dem er jeg bare super glad for. De er rigtig, rigtig flotte. Og de er meget behagelige. Og så mine sokker. Det var sådan helt almindelige sorte sokker med stjerner på. De er fra Fakta, og de har kostet 30 kroner. Yes. Og mine smykker, det er egentlig bare i dag et par øreringe. Sådan et par guldøreringe fra H&M. Det var sådan en 4-pakke, jeg købte en gang med en 4-pakke til H&M for 30 kroner. Og ja, så tænkte jeg, det var billigt, men det var og min hår, det er bare en helt almindelig knap. Der sidder over i den ene side, det kan jeg nok se. Den sidder herovre. Ja, den sidder højre for. Ja. Og min makeup, det er bare min min beautycream, min puder på Clear Face, og min brush fra London, min mascara fra Maybelline New York, og så min læbepudder lavet fra Labello, som er nødvendig. Ja, det er sådan, hvad jeg har på i dag. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video, og så må I meget gerne like og abonnere. Vi ses i den næste video. Hej hej!